Hallo folkens, velkommen til. Jeg er Madde.dk, og i dag spiller vi i Coldbra Park Farm 2015. Sidste gang var vi i gang med at klippe græs, eller rive græs, tror jeg faktisk mere, vi kan kalde det. Så det synes jeg, vi skal fortsætte med. Skal vi lige tjekke, har jeg sat quick cam til? Det har jeg. Så vi tænder den der, og så går vi i gang med at køre. Tilbage. Sådan der, og fortsætter. Hvad er der sket siden sidst? Det er to måneder siden, jeg har lagt en video op. Fordi jeg er et slut dust, der ikke kan tage mig sammen til at optage videoer. Og det beklager jeg igen. Men der er ikke sket så meget. Jeg er begyndt på GF2. Jeg har lige afsluttet GF1 her før jul. Og fik et 12-tal i dansk eksamen, så det var godt. Og lige begyndt på GF2, på jordbrugsmaskinfødeuddannelsen ude på AG College, John Bowen. Så ja, det er fedt. Så jeg købte mig en PS4. Kommer nok til at optage lidt på den. På et tidspunkt, der kan man jo optage inden for selve PlayStation, altså der behøver jeg ikke købe capture card, det er meget fedt. Og så ja. Det var vist sådan lige det. Har været til praktikplads i dag. Lærplads. Elevplads. Jeg ved ikke, om man skal det. Der er så mange fans i navn. Men jeg mener, det er faktisk helt præcis, det hedder en elevplads. Hos Henriks Markservice i Aarhus. Og håber, jeg får den. Man skal selvfølgelig ud og søge nogle flere pladser, fordi det er ikke sikkert. Han vil give mig besked løbet af en måned, men nu ser vi. Det kommer an på så meget. Så det er sådan lige umiddelbart, hvad der er sket. Og hvad der skete i forhold til det her map og det her gem og sådan noget, så er der ikke sket noget siden sidst. Fordi det er jo kun en let's play map, og jeg spiller ikke i det, medmindre jeg optager let's play. Så det skal ikke op at komme op, for I ikke kunne glemme noget der i hvert fald. Dum, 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 dum. Vi skal tjene noget penge ind, fordi det begynder at se lidt skidt ud med økonomien. Jeg har kun 21.000. Euro. Så det er sådan lidt. Det er ikke så meget. Det skulle gerne blive større, det tal. Men det håber vi da også på, at det gør. Det gør det da. Vi skal faktisk lige have sat mig i taskeren til at høste. Og der. Og så tror jeg faktisk også, enten at vi ville have lagt nogle af de her græsmarker om til almindelig mark, eller... Ej, det er nok alligevel ikke engang nødvendigt endnu. Fordi stort set, eller faktisk alle markerne i det her map er jo sået og klar til at blive høstet og sådan noget, så der er faktisk ingen grund til at... Der er ingen grund til at lægge nogen marker om endnu. Det er først når alle markerne er høstet, og vi begynder at knive med økonomien. Men der skulle gerne være et godt stykke tid til. Jeg regner med at begynde at optage nogle episoder igen. Fordi at nu er det ikke lige frem, fordi jeg laver så meget min fritid andet end at spille computer. Så det burde ikke, altså, det burde ikke blive det store problem. Jeg har faktisk ikke besluttet mig, skal det her samles op? Skal vi snitte det, eller skal vi... hvad hedder det? Presballer er det, men jeg tror nok ærligt talt, det bliver baller. Og jeg har også fået en eller anden mod ind på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvad det er for en mod, men når jeg så presser rundballer og græs og laver silageballer, så bliver det til... Eller så skal de stå og... Det kan også være, det er en standardfunktion. Det ved jeg faktisk ikke. Så skal den have lov at... De skal have lov at gære eller insilere. Så der går et par dages tid, fra at man har lavet dem, og så til at det rent faktisk bliver til insilage. Så de skal have lov at stå lidt. Men som sagt, jeg ved det heller ikke endnu. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad jeg har udstyret så lang tid siden, at jeg har spillet den der. Men nu er det sådan lidt midten, fordi at det er sådan lidt suspense.
Jeg prøvede også at optage en video i Eurotrux, men kunne ikke få det til at virke. Så, eller jo, jeg kunne få det til at virke, men det crashede, da jeg var sådan næsten færdig med episoden. Så det var sådan lidt, det var lidt bedre. Og så nåede jeg ikke at få lavet episoden færdig, så det var sådan lidt øv. Så er den her givet også været bedre. Åh, for helvede, jeg mister altid lige én plet. Ej, den anden lader vi lægge, den kan jeg fandme samle op senere. Så! Nu kan vi tilbage med græsriven på gården. Hvad har jeg egentlig af udstyr? Der er en case, jeg har min T6 og min 160 Puma. Min to frontlæsser, lidt redskaber, min majtasker, min terrordisk, det er egentlig underligt, jeg har ikke rigtig nogen sådan, jo, hvad har Puma'en af heste, den er 203, nej, min plov, min surmaskine, min klipper, jeg har min Eurobus pøttinger, det kan godt være, at det er den, jeg kommer til at samle op, men det tror jeg, det er, så kører jeg stak med den. Så skal jeg nok altid have fat i en eller anden form for gummiged, eller hvad hedder det, gummiged eller minilæsser til at køre det i stak med. Jeg tror bare, vi samler det op med den. Jeg har heller ikke en ballepresse, så det er fint nok, men vi skal have købt det ind på et tidspunkt, for vi skal have noget dybstål til det dyr. Til de dyr. Skal jo have det lidt godt at gå på. Jeg kan høre lam alle steder. Og et almindeligt får. Hvor er det min Eurobus, den er? Åh, jeg har sgu da en ballepresse. For helvede. I kan se, der rabler for mig. Men jeg tror mest, at vi vil bruge ballepresseren til at presse halmballer. I stedet for græsballer. Eller for den sags skyld, rapballer. Men dem kan jeg så heller ikke presse direkte, så skal jeg jo have købt en McHale Fusion. Der er lidt lag på linjen, men Ej, nu holder det her simpelthen snart op. Lad være! Nu kan jeg mærke, nu skal det her simpelthen snart til at holde op. Kør så! Ja da. Skal vi løbe sådan der, og så lukker vi lige indhegningen. Det er også træls, at den loading kører indad. Og for fanden kunne den ikke køre ud af. Det er alligevel privat vej, så er det ikke rigtig nogen, der kommer. Og der kommer noget kubikmeter i vognen, eller noget liter, så det er fint. Så har vi 4 kubikmeter. Jeg fik ikke skåret det hjørne, der er skarpt nok, kan jeg godt mærke. Hvorfor sagde den, den skulle da færdig med at høste? Sådan bliver Puma endnu med vognen. Det er deroppe. Og der er trailerlyd på det meget godt. Dum, tak. Nå,
foraging. Nå, nå. Nå, nå, men det. Jamen, det går bare, som det skal. Jeg har ikke så meget at sige, fordi jeg er nørd. Meget asocial nørd. Og ellers så er der ikke sket så meget. Jeg kørte lidt traktor på skolen, det er sådan set det. Det er også fedt. Jeg elsker at køre traktor. Vi skal ned og have værksted i morgen, der ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal lave, om vi skal... Sidste gang var vi i gang med et flowmeter og se om det virkede ved at måle hydraulisk flow på vores Massey Ferguson. Massey Ferguson 5460. Det lyder satme godt. Det er den eneste af vores traktor, der rigtig kan hyle med turboen. Resten lige bare sådan en standard dieselmotor. Eller det er Massey nu også, og det er endda kun en 4-cylinder. Det er det, der er lidt sjovt ved det. Det er den mindste motor, der kan røle højest. Og vi er ved at være... fyldte. Så var jeg berøjt igen, at jeg kører ud. Brims. Nu kan vi godt lade porten stå, eller lågen. Jeg vil lige bitte klikket hver gang, hvis de eller vi åbner den op. Det er så super. Hvor har vi har... Har vi nogle silagebunker her? Åh, det har vi nok alligevel. Jo, vi har sgu da så. Vi har sgu da en herovre. To herovre. Hvad er det for noget, jeg går og røvler om der? Tag lige minus først. Det går nok ikke meget intillage, det bliver til, men skal I nu også være med det. Græsinsilage, det er også det køren, de har bedst af i teorien. Eller, det er i hvert fald det, der er bedst for miljøet. Så er nemlig lige sådan en video på skolen med en, hvad er den så blokeret af? Wow, virkelig kan ikke komme videre på grund af puneren. Jeg skal også sådan, at jeg har tømt det her lager her. Nu håber jeg godt nok ikke, lyden i spillet den er alt for høj. Det tror jeg ikke, nej. Det er fordi, jeg skal gøre det snart. Sådan der. Jeg kan næsten ikke komme selv tænke. Og står min dejlige kør. Min holsteiner. Det er skønt. Dansk sproget holsteiner. Det er i hvert fald dem, vi har på skolen. Det er nok ikke dem, vi har her, siden det er dansk sproget holsteiner, vi har. Det er nok bare sproget holsteiner, de har. Eller så er det jarsekør eller et eller andet. Det ved jeg sgu ikke. Der er i hvert fald ikke limousiner, fordi det er bedst kødkvæg, det er ikke ligefrem det, jeg går i. Gør I her. Det er kun malkekvæg, jeg har. Tag lige et skarpt sving her, det nåede jeg ikke så godt. Nej, prøv at se der, misser jeg jo en formue i græs. Var han der? Hvor langt har vi optaget? 11? Eller... næsten et kvarter. Vi tager episoden standardlængde, som 25 minutter. Jeg godt tog jer det sving. Okay, okay. Jeg tror også, jeg vil starte en ny let's play op i et andet map måske. Bare lige for, at det ikke kun bliver det samme. Måske også et engelsk map. Who knows? Who knows? Så den der. Så laver vi ujævn marker. Eller ujævn spor. Tager vi hver anden, i stedet for hver først. Fordi der skal rejse så skarpt og bakke til, og det bliver træls. Men som sagt, så var jeg ude og snakke med ham der Henrik der i dag. For Henriks markservice. Og han kører jo fint. Som jeg synes selv er lidt avanceret, men det kan godt være, det bare mig lige er lidt pyldret. Og han sagde, at hvis jeg skulle starte ud ved ham, så blev det... Hvis det ikke er fast endnu, det er, at han ville ringe inden for en måned og se, om han havde tid til at tage en anden elev ind.
Og så vil jeg skulle starte lige i græssæsonen, så jeg vil starte med at skulle køre græs fra. Han er nemlig ikke almindelig majtasker, han er snitter til majs og græs, og så kører han en del gylde. Så nu håber vi. Men det er selvfølgelig ikke til at sige noget endnu. Man skal aldrig tage sorgen på forskud. Men samtidig skal man heller ikke begynde at fejre før tid. Så vi venter den måneds tid, så ser vi. Men jeg tror, når jeg begynder at lægge video op igen sådan på en fast basis, så bliver det tirsdag, onsdag, torsdag. Og så måske en dag i weekend, måske en søndag eller andet. Fordi mandag og fredag, der er jeg på arbejde og hver anden lørdag. Og synes, at det kan måske godt blive lidt hårdt, og så skal jeg lægge video op samme dag, som man er på arbejde og i skole og alt muligt. Fordi jeg er først hjemme klokken 5, møder klokken. Jeg tager i skole klokken 6.40, tager jeg hjemmefra. Og så er jeg først hjemme igen lidt over 5. Så nu synes jeg lige, nu tager vi lige små skridt, og så ser vi, hvad der sker. Men det er i hvert fald planen, at vi skal til i gang igen på en fast basis. Og som I kan se, så har jeg fjernet facecamet, fordi at nu tænker jeg, nu vil de nok gerne bare nyde og se, hvordan det er at køre traktor, i stedet for at se mit grimme fjes plapper løs i 25 minutter om ingenting. Og det bliver alligevel til et par tusind liter. Men ja, det vi vil fokusere mest på i det her map her, det er ikke så meget markbrug og sådan noget, så meget som det er malkekvæg. Dem vil vi simpelthen tage op og fokusere mest på. Så det er lige slagplanen for nu. At nu skal vi sgu have langt noget mælk over disken, fordi det er sabme, det der The Big Box ligger lige nu. Ikke i Danmark sådan for tiden. Og det er jo... Hvad fanden skal den? Nå, den er ikke single pick-up. Tager vi den bare lidt tilbage igen. Den ser jo med 49% majtærskeren. Den skal vi lige holde øje med, fordi den skal også tømmes en gang imellem. Jeg tænker, at jeg sætter majtærskeren til at tage the dirty job, for jeg gider sgu altid ligge til at køre og høste hele tiden. Det vil folk blive træt af, jeg bliver træt af at køre, og ja, det vil blive noget rod. Tag lige noget med. Jeg har lige været inde på YouTube og set, at der var en dreng, vil jeg gætte på, der har skrevet og spurgt om mit telefonnummer, mit fulde navn. Og jeg ved ikke lige, hvordan han har fået ind i hovedet, at det er noget, han må få, og det er noget, jeg udleverer til folk, som jeg overhovedet ikke kender. Men der er han altså gået helt galt i byen, og hvis der er nogen, der sidder og tænker, jeg kunne godt tænke mig med det telefonnummer, så må jeg altså skuffe jer, at det får I ikke. Det er ikke noget, jeg deler ud. Det er ligesom med de større YouTubere, når man når de... mere end 100 subscribers, så går det altså galt. Og selv hvis man har 20, burde man ikke udlevere sit telefonnummer til folk. Fordi det går galt. Og jeg spurgte ham, hvad han skulle bruge det til, og så sagde han, det vidste han ikke. Præcis. Så altså, hvad er det værd at have med telefonnummer, hvis man lige ikke rigtig skal bruge det til noget? Og der så sagde han, nej, så begyndte han at prøve at tage diskussionen om, så måtte han, jeg måtte få hans, og hvad skal jeg bruge hans telefonnummer til? Jeg kender ham ikke, hvad skal jeg ringe til ham og snakke om? Så du der, Ola, Tønskeds Mark og laver ingenting der. Så nej, det var ikke for at udstille ham på den måde, hvis han nu oprigtigt troede, at det var noget, som YouTuber bare gav ud. Det var, men... Fordi jeg kan ikke lige udstille folk på den måde. Det er ikke mig. Men nu synes jeg bare lige, at jeg vil bruge ham som eksempel. Jeg nævner heller ikke nogen navne, men han ved godt, hvem han selv er. Og... Men sådan ham, nej, jeg leverer ikke mit telefonnummer.
Så nu håber jeg, at han ser den her, og så forstår det. Ligesom jeg lægger heller ikke links til mods. Det er i hvert fald en meget sjældenhed, vil jeg sige. Fordi de fleste af de mods, jeg downloader, kan jeg som regel ikke huske, hvor jeg har downloadet henne. Og når jeg så egentlig lægger en link til en mod, så er der folk, der spørger dem, hvor helt præcis på siden skal jeg trykke for at downloade og sådan noget. Så skal jeg forklare, det tager 3 år. Så ja. Mods og alt det der, jeg lægger som regel ikke links. Så I må rundt på nettet og lede efter jeres egen mods. Og hvis det er en mod, som man selvfølgelig kan få, fordi at den er privat, så skal jeg selvfølgelig nok sige til. Vi får da godt fyldt majsdepoterne, eller græsdepoterne op, kan man sige. Jeg skal også lige tjekke, er der egentlig nogen majsmarker? Corn, blue, ingen. Bogstaveligt talt ingen. Har jeg ikke sået 7'eren? 8'eren har jeg høstet. 7'eren skal jeg have høstet, for det er nemlig min egen. 6'eren også. 9'eren, 4'eren, 3'eren, 5'eren, 6'eren, 7'eren, 8'eren. Dem tror jeg, jeg vil have lagt majs på næste gang. Ej, det kan også godt være, at jeg skal have lagt noget korn ud på resten. Følger vel ikke restbanerne, for jeg kan ødelægge marken alt for meget. Men nej, det kan godt være, at jeg skal have lagt noget konventionel plante ud. Noget hvede eller noget havre. Nej, ikke havre, det kan man ikke få her i. Byg. Eller raps. Fordi jeg sidder og nævner random plantesorter, fordi nu har vi jo haft plantelær i... Jeg ved ikke, hvor mange timer efterhånden, og det er... Ej, det er ikke særlig mange. Jeg har haft 2 hele dage nærmest med planteavl. Så det er sådan lidt... Ja. Så bliver man sådan lidt ør i hovedet af det. Det er faktisk en meget fed animation, det der, når græsset det kører ud. Og bundkæde. Er der ikke godt nok bundkædetræk i bunden af den her? Jo, der er så. Der er der også typisk i bunden af en møgspreder. Eller det er der i bunden af en møgspreder, ellers er det ikke en rigtig møgspreder. Men når der er et eller andet med, at den hælder, men så smider den bare ikke lige så meget ud, så smider den det bare på gulvet eller på jorden. Det skal den jo også, men bare ikke lige sådan i en stak. Men bare fra den anden ende, der sker med det. Det er der ingen lægger mærke til. Det er dejligt for en gang skyld at spille med et joystick, i stedet for at sidde med alt det pis, der, som I kan se, frontlæseren og rotorblink og sådan noget, alle mine værktøjer, alt det der, det styrer også frem i den nye joystick, som er den Mad Cats V1 joystick. Jeg kan ikke huske, om jeg havde det sidste gang, jeg lavede en video, men det havde jeg nok. Det var været lidt gammelt. Ja. Men det er i hvert fald en smule federe end bare at sidde med G27. Fordi at bruge gearstangen fra G27, det er fint nok, men i længden så bliver det kedeligt. Så man lader sig rigtig joystick. Så er vi ved at så småt at være færdige med at samle græs op. Jo. Og så gør det ikke lige frem med 100% ren.
Okay, timeren er næsten til slut, men jeg tænker, at vi kan godt lige tage lidt over, og så lige køre den her mark færdig, og så er det det. Så so that that. Og vi går lige til den der klat der med, og den ser ret stor ud. Den ser yderst substantiel ud. Sådan der. Så den der, der står faktisk noget uld, vi kunne sælge i næste episode. Så skal vi lige bare lige have frontlæseren på den her, så, eller pallegaffen. Pallegaffen. 63.000 liter, det er fint. Der har der min forrund i baggrunden. Jeg ved ikke, mit joystick, der har en eller anden vane med, at lige så snart jeg slip på det, det kører tilbage til central. Der er dead zone på, så i Turin, så kører den her først op, når jeg når dertil. Men den kører op af sig selv af en eller anden grund, og det synes jeg er lidt træls. Det er jeg ikke så tilfreds med. Godt. Vi stopper den her, og så siger vi tusind tak, fordi I har med, folk. Jeg håber, I har nyt episoden, og håber, I vil se med næste gang i en spritny episode af Cold Brew Park Farm 2016. Jamen, det er det, signing off. Adieu.